Aarhus hold sejrede i Cardiff i Wales på første dagen i Extreme Sailing. Det er Rasmus Køstner, som kører taktik, og den tyske IT-koncern SAP, der er sponsor for Aarhus holdet, virker positiv over for en ny kontraktforlængelse fra 2018. Holdet er tidligere støttet med et tocifret millionbeløb over 3 år, og er dermed det bedst støttet sejlerhold i Danmark. Første dag her i Cardiff, og jamen, det ser ret lovende ud. Der er masser af vind. Det har en meget, meget lille bane, vi skal sejle på. Så alle ingredienserne de er her for, at det nok skal være en rigtig spændende dag. Vi har Lenki, der overalt er 1 point foran os, så ja, vi prøver virkelig at trykke til og se, om vi kan hente dem og vinde over dem her i Cardiff, hvilket bliver vigtigt for overall-scoren i Carpus. Der kræves meget af holdet. Her er optagelse fra selve båden under sejladsen. Den viser klart, at der er tale om en stor holdindsats. Rigtig god første dag for os her i Cardiff. Jeg synes, at drengene sejlede rigtig, rigtig godt. Vi kender banen fra tidligere. Vi har jo været her nogle gange efterhånden, og de her forhold er lidt, hvad vi forventede. Og tingene gik, som de skulle i dag, og ja, der er stadigvæk lang vej, men god begyndelse.